Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Jeg vil lave sådan en YouTube Day in a Life kind of video. Til de af jer, der ikke ved det, så blev jeg færdig med min bachelor her for en måneds tid siden og arbejder derfor deltid med YouTube og deltid med et andet butiksarbejde, jeg har. I dag er en YouTube dag, så jeg tænkte, at jeg vil tage med. Nu har jeg lige fået gjort mig klar, for jeg skal ind til byen og holde et møde. Og jeg tænker sådan set bare, at vi skal til at komme afsted, så jeg ikke kommer for sent. Oh! Jeg tænkte faktisk på, vil I helst se uvlogs, altså sådan dem, jeg har uploadet hver søndag i 4-5 uger nu, hvor jeg sådan har filmet lidt hver dag endnu, eller vil I helst have sådan en vlog om ugen for sådan en enkelt dag? Det må jeg meget gerne lige skrive ned i kommentarfeltet. Jeg er kommet til Svanemøllen station nu og står og venter på Mia Friis. Jeg skal nemlig til møde sammen med hende inde hos Type 2Go, som jeg har lavet nogle videoer omkring før. Og jeg er glad for, at jeg har hende at følges med, fordi jeg kan overhovedet ikke vejen. Der er så ked af det. Nu er vi bare til møde. Synes du, det gik godt? Ja, jeg synes faktisk, det gik godt. Det gik da godt, ikke? Det gik da, ja. Og nu tænker jeg lige, at vi skal have lavet et Insta-shoot. Jeg skal nemlig med Mia hjem og lege efter. Lege? Sagde du lige det? Nej. Så er vi altså kommet ind og møde. Jeg venter bare, Mia. Jeg venter bare. Eller bedrager du dig? Det er lige på tøj, der faktisk mig. Helt din krop? Ja, gerne. Faktisk fucking koldt. Det ser så meget pænere ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du siger hej, bloggen, velkommen hjem til Mia. Og nu sidder vi her. Du ser ret bleg ud. Jamen, det er fordi, at jeg skal kolde og gøre det bagefter. Vi er kommet hjem til Mia, og jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal sidde og lave. Hvad tid er det? Du skal, må jeg sige, du skal pierces? Ja. Mia skal pierces. Det er primært derfor, jeg er her. Det er fordi, du skal bruge mig til at filme. Jeg er kvart over tre, ikke? Så om 2,5 timer skal vi have skrevet. Det er lang tid, jeg skal holde lige noget. Mike, der er faktisk ikke. Nej, på en sektor. Jeg skal lige sådan en trakus her. Men er en trakus ikke sådan, vi har? Jo, men hvad de siger, den er. Nå. Men det var den, du ellers sagde, den ikke var sådan. Ja, den siger de 5. Så det skulle nok ikke så slemt. Osterbrejer. Ej, det siger for helvede, Mia Friis. Så kan man sgu lige så godt købe M&M's, tænker jeg. Ja, jeg kan købe de der billige M&M's. Mia, hun har lige fået den geniale idé, at vi skal bage cookies. Ja. Så det bliver jo en meget sund og meget solid frokost for lavet her, ikke? Jo. Do it for the vlog. Folk vil også gerne have, at vi lader noget med mad. Ja. Så, there you go. Det bliver det her. You're welcome. Jeg har bare sådan en tidspil. Ej, nu stopper den. Mm. Lad os snakke nu. Så laver jeg stemningen. Smag. Overvej, hvis I kunne smage på lugten. Du snakker til sin vlog, jeg holder kæft der. Oh my god, cookies done. Oh my god, yes, yes. Med på kamera, den med de kæmpe M&M's klumper. Det er faktisk enormt hårdt at stå og holde det inden. Ja, vi holder sjældent med kamera. Mm. Men det var bare hele M&M's. Ja, det er det. Mia har hentet det nu. Ej, jeg fryser. Vi er kommet ind til København, fordi Mia, hun skal pierces. Jeg tror, hun har lidt akavet med at vlogge. Ja. Jeg har også lige købt en M&M's på vejen, fordi jeg har været ved at falde i søvn i sådan en halv time nu eller sådan noget. Så blev vi også lige nedglodet, hvad man gør. Ja, det er så fint. Tak for det, venner. Uha. Hvad
klar? Ja, jeg skal... Jeg er lidt nervøs, jeg skal tisse. Jeg har tisset 2 gange på et kvarter nu. Det er sådan virkelig fun, for at gøre et eller andet. Jeg er kommet hjem nu. Venner Mia, hun fik det sådan lidt halvskidt, da hun var blevet pierced. Det kan jeg også godt forstå, for det var 3 piercinger på en gang, så af for fanden. Derfor så havde jeg meget fokus på hende, og da jeg så kom ind i stedet, så følte jeg så, for jeg har været klokken 5 for at ringe. Så hør lige på mig, hvor god jeg er. Hey. Så nu går jeg Futte og min hund Max i møde, og så går vi lige en lille tur, inden at vi tager hjem og laver noget aftensmad. Grunden til at blinke lidt meget, det er fordi, at min kontaktlinser er ved at tørre ud i det ene øje, kender I det? Fordi jeg er sulten efter noget ordentlig mad, i stedet for det der cookies. Det er lækkert, men det er mere skudt særlig meget den her. Oh, hey. Hey, skat. Jeg er kommet hjem, venner, og jeg ser ind på Instagram, at jeg allerede har fået en del spørgsmål omkring den her trøje. Den vil jeg linke ned i beskrivelsesboksen, så fear not. Nu er jeg ved at blive rimelig effing hangry, bare spørg min kæreste. Så jeg tænker, at vi skal have lavet noget aftensmad, og jeg har noget spidskål, der skal bruges. Så det snitter jeg lige. Så tænker jeg at bruge som sådan en form for pasta, sammen med de her veggie balls, som er kødboller lavet af soja. So, let's put that on a pan. Skal vi se, hvordan det smager med det spidskål der? Det smager faktisk meget godt, hvis jeg selv skal sige det, det skal. Klokken er pt. Lidt i 9, og jeg har siddet og redigeret i et par timer her, efter vi spiste aftensmad. Og nu er det tid til en lille snack. Jeg har nemlig fundet ud af, at de her low-fat popcorn er voldfroderen. I en pose er der kun sådan noget 318 kalorier, og der får man altså virkelig meget. Altså sådan en hel pose popcorn. Det kan noget. Det kan det altså. Sådan en vil jeg sætte over i mikroovnen, mens jeg lige fjerner makeup og får nattøj på, fordi sådan slapper jeg bedst af. Og det er bare et fact. Start spreading the news. I'm leaving today. All my bags are packed. I'm ready to go. Hvis det der er din bums, ikke? Så græder jeg mig selv sjov. Nattøj. Din sofaen. Popcorn. Pepsi Malsheels. Og honey hot i fjernsynet. Som er den serie, vi ser lige nu. Hurra, Max, gå væk fra min popcorn. Much later. Jeg har lavet en klassisk kat og glemte at afslutte bloggen, så nu må jeg lige gøre det, mens jeg bare er med sweaty face. Jeg har lige været nede at træne. Er god, jeg er nu. Men jeg kom lige til at tænke på, at der garanteret er nogen, der har spørgsmål omkring, hvor jeg har købt de der popcorn henne. Og de er fra Føtex, mener jeg. De står bare sådan samme sted som de andre popcorn. Og så er det det der mærke, der hedder Pops med et sæt. I hvert fald så skal I have tusind tak, fordi at I har set med. Det er lang tid siden, jeg har lavet den helt almindelige daily vlog-agtig, og jeg håber, at I kunne lide den. Det er lidt mit indtryk, at folk efterspørger det, og muligvis også, at I faktisk foretrækker det. Og som jeg har sagt 400 gange gennem den her vlog, føler jeg, så må jeg meget gerne lige sådan give mig besked om, hvad I egentlig bedst kan lide, fordi jeg kan godt mærke på jer, at de der u-vlogs måske ikke lige er the shit. Så jeg ved ikke, foretrækker I det her? Er det bedre, end at jeg filmer lidt hver dag endnu? Nobody knows. I hvert fald så håber jeg, at I har nyt at se med, og at I har lyst til at like videoen og subscribe til min kanal, hvis I ikke er det i forvejen, og at vi ses i min næste. Hej.